Fuck lidt. Ja, vi skal lige til rundt for. Ja. Er klar? Stop. Vi filmer. Okay, jeg skriver musik. Ja. Ja. Så får vi sådan. Jeg vil være med. Det kan du ikke. Tak for bolden. Det er lækker. Så gør det ikke mere. Oh my. Det var derfor jeg valgte en masse. Jeg kan ikke bevæge mig. Jeg kan ikke bevæge mig, Brian. Det tæller ikke. Jeg kunne ikke bevæge mig. Jeg blev ramt af en bombe. Så får vi lige se. Nej, du må vinde det, fordi vi skal lave en kamp og se, hvem der bliver til Messi og Ronaldo. Messi! Det er Messi imod Ronaldo! Nej, nu har Ronaldo brækket sit ben. Nu kan han ikke gøre noget. Og der fik Messi lige et mål. Miniball! Okay, nu skal vi også lige få et mål. Det skal være afsluttet med vinder. Okay, nu får jeg garanteret et mål. Volapyk. Kan du ikke bevæge dig? Eller hvad? Det lækker fuldstændig. Nej! Hvordan skal jeg lige få mål? Og så er der en der. Nu skal vi lige se filmen. Nej, ja.